kom igen. Jeg ikke forstår ski af, hvad fanden du snakker om. Du snakker som dansk hakkebøf. Hak. Godt. Kan du komme ud? Kom ud af min butik. Nej. Ud. Kom så ud. Du kom igen den anden dag. Jeg ikke har tid til dig i dag. Kom ud. For så. For helvede. Nå. Vil du så fejle, min lille ven? Jo, Ræser. Jeg tror sgu, det er galt med tissetøjet. Tisse? Du har tisse på tøjet? Nej. Førhen, der kunne jeg pisse bunden ud af samtlige lokummer, jeg kom forbi. Men nu er det sgu ligesom om strålen, den blev lidt slap. Slap? Yes. Jeg hader danske sprog, jeg er straks slået op i bordord. Slap. Her det stod. Du har slap tisse, mand. Ja, du sådan, du ikke kan få den op at stå, du ved, ligesom op og ned, fra sige til sige. Lad mig se, der går op og ned, fra sige til sige. Nej.